Hej, jeg har fået lov til at stille dig nogle spørgsmål. Hvad er det, du arbejder med? Jamen, jeg hedder Rikke Schultz, og jeg arbejder i Aarhus Kommune i den afdeling, der hedder Sport og Fritid. Og vi arbejder med at sikre gode faciliteter og tilskudsordninger for foreninger i Aarhus Kommune. Kan du komme med nogle eksempler på, hvad de her idrætsforeninger får nogle tilskud til? Ja, altså det er jo sådan, at i Aarhus Kommune og mange andre kommuner, der er der stor forskel på, om det er foreningerne selv, der ejer de faciliteter, de har, eller om det er kommunen, som ejer dem. Og i de fleste tilfælde er det kommunen, der ejer det, men så er der også oftest, hvis der er blevet bygget en hal nummer 2 for eksempel, så er det klubben selv. Der kan også være klubhuse, som klubberne selv ejer, og der er lidt forskel på, hvordan tilskuddene de gives. Fordi hvis det er kommunen, der betaler for elvand og varme og husleje og så videre, så får de ikke tilskud til det. Hvis klubberne selv ejer det, så kan de få tilskud til de her, altså elvand og varme og husleje og så videre. Og så kan de få det, der hedder et lokale tilskud. Og så får klubberne også oftest rengøringstilskud. Så får de tilskud for selv at stå for rengøring i de her lokaler. Det kan både være, hvis de er kommunale, eller de kan få tilskud til det, hvis det er dem selv, der ejer det. Og jeg kan faktisk lige komme i tanke om noget mere også. For eksempel så giver vi også tilskud til, at på fodboldbanerne, klubberne selv står for at kridte banerne op og købe net og hjørneflag og sådan noget. Og det giver vi så indirekte i Aarhus Kommune. Det vil sige, at de får ikke pengene i hånden, men de slipper for at betale for at låne banerne, ligesom de betaler for at låne hallerne. Ja, hvis vi så siger, at der var sådan en idrætsforening, der gerne vil have opført noget, hvordan kommer de så i kontakt med jer om, hvordan, hvis de ønsker, at en facilitet skal opføres, hvordan bliver det ført igennem? Jamen, så henvender de sig hos os, eller hos en af kommunens politikere, som sidder i byrådet. Og det er altid en god idé at få politikerne med på ideen, og at have opbakning derfra. Ellers så har vi en årlig pulje, som man kan søge hvert år, hvor man kan søge tilskud. Hvis det er nogle store projekter, som for eksempel den nye multihal over i Mårslet, som de skal til at bygge, så har de faktisk fået tilskud af flere år. Så der er en mulighed for at søge, jeg tror det er 4-5 millioner, vi har om året i øjeblikket, til man kan søge til forskellige ting. Og derudover så bliver der jo nogle gange, for eksempel ude i Elund, er de ved at bygge en kunstgræsbane. Det er også klubben selv, som er bygherre der. Der har de så fået 3 millioner i tilskud fra kommunen. Det er noget, politikerne har sat af, at man vil have nogle flere kunstgræsbaner. Så derudover så hjælper vi dem med, at de så kan få en kommunegaranti. Og det betyder, at den måde, de låner penge på, til de penge, de så mangler, den er billigere for dem, end hvis de selv skulle i banken og låne dem. Oplever du, at det er primært frivillige, der får de her idrætsforeninger til at køre rundt? Ja, det er det jo, og det er altid ildsjælene, som får foreningerne til at løbe rundt, og derfor ser vi også desværre indimellem, at der er ildsjæle, der brænder ud, og så er der klubber, der faktisk falder fra hinanden lige pludselig. Så kommer der nye ildsjæle til, så er det nogle andre klubber, der blomstrer. Men klubberne er meget afhængige af ildsjæle. Der har også været nogle forsøg af de seneste år, hvor man har gået ind fra DGI's side og givet tilskud til, at man kunne ansætte nogen til at hjælpe med at få mere gang i det. Og det har kørt på forsøgsbasis, for det er svært at tiltrække frivillige. Der er rigtig mange kig på de frivillige i Danmark. Der er rigtig mange, både fra politisk side og andre steder, at man gerne vil have de frivillige til at stå for mere og mere. De skal hjælpe i skoler med handicappet osv. Men faktisk så oplever jeg egentlig, at idrætsforeningerne tit og ofte har svært ved egentlig bare at klare deres egne idrætsforeninger. Men der er rigtig meget at kigge på, og heldigvis er der jo også, altså vi har mange ældre, som er gået på pension, som egentlig stadigvæk har overskud i Danmark, som heldigvis også tager en tørn, kan man sige. Men det er meget afhængigt af de frivillige. Ja. Samtidig så ser vi også, at ude i sådan en idrætsforening, at det er typisk en hovedforening, og så er der nogle underafdelinger, det kan være fodbold, håndbold, basket, gymnastik osv. Og noget af det, som klubberne jo også får penge til, eller ved, det er jo ved at kræve kontingenter fra de idrætsudøvende. Og de penge, de går jo typisk ind i den afdeling. Altså hvis man spiller fodbold, så går de i fodboldafdelingen.
Og det betyder, at hovedafdelingerne, som egentlig sidder og styrer det overordnet, de har svært ved at styre det, for de har ikke så mange penge at gøre godt med. Og der ser vi, at der er flere og flere klubber, som går ind og siger, at alle underafdelingerne skal betale et vist beløb til de her hovedafdelinger, for at man, hvis man nu for eksempel vil lave noget ude i Egelund, i BMI har det været sådan, at man gerne vil udbygge og gøre noget ved kafeteriet derude, jamen så er det bedste hovedafdelingen, fordi det er jo alle, der har gavn af det. Så det ser vi flere og flere steder, at hovedforeningerne de prøver at komme ind og få noget kapital fra underafdelingerne for at bedre kunne styre det. Ja. Hvordan tænker du, at idrætsforeningernes rolle i samfundet har ændret sig nu med den nye folkeskolereform? Det har der været rigtig meget snak om, og der har været rigtig meget snak om, at når børnene nu gik mere i skole, at de så ikke ville have tid til at spille fodbold bagefter. Min oplevelse, og det jeg hører også i pressen, er, at børnene stadigvæk går til idræt. I virkeligheden tror jeg måske, at det er nogle andre ting. Altså, det er måske mere børnenes fritid sammen med vennerne og det sociale, som er blevet nedprioriteret efter, at den nye skolereform er kommet. Ja. Det er min oplevelse, at børn stadigvæk går til idræt. Ja. Er der nogle nye tendenser, der er kommet ind på de seneste par år, nu når vi snakker om det her med nye folkeskolereformer, og det du siger med, at det med ildsjælene, er der noget, som man ligesom lægger mærke til, når man har med de her idrætsforeninger at gøre? Der er rigtig mange idrætsforeninger, som også gerne vil tage et socialt ansvar. Vi ser nogle klubber, som går mere ind og arbejder med for eksempel gør noget i forhold til handicapområdet, men det er så enkeltstående foreninger, som tager det op. Vi har en forening i Aarhus ude i Lystrup, hvor man har decideret hold med folk med handicap, hvor man går ind og gør en forskel. Vi ser også for eksempel ude i Beder Malling har de ansat en på Skånejob til at gøre rent og kridte op og sådan noget. Så idrætsforeningerne ønsker at gøre en forskel, men jeg oplever også, at folk har rigtig meget at se til med arbejde og børn og så videre, så jeg oplever også tit, at det er måske svært at finde træner, og det er svært at finde i særdeleshed, måske det er okay at finde træner, fordi det vil forældrene gerne, men det er svært at finde folk til at tage sig af det sådan organisatoriske og det at styre en idrætsforening, fordi det er jo, som du også selv sagde, frivilligt arbejde, men det koster mange timer. Så jeg oplever, at det mange steder er svært at finde de her ildsjæle. Ja, nu nævner du selv det med de handicappede. Er det noget, politikerne og kommunen går ind og giver tilskud til, eller er det noget, foreningerne selv prioriterer? Ja, for eksempel ude i Lystrup, hvor man så har arbejdet med det, der har de så fået nogle midler til det. Jeg er faktisk lidt i tvivl, om det er DGI, eller hvem der så har været inde og støtte det. Men ellers så er det jo også en anden magistratsafdeling i Aarhus Kommune, altså sociale forhold og beskæftigelse, som står for mange af de her ting. Og vi har også dem, der hedder sundhed og omsorg, som jo også... Så handicapområdet er ikke så meget lige sport og fritid. Det har vi nogle andre afdelinger i Aarhus Kommune, som tager sig af. Hvordan tænker du, at samfundet bliver påvirket af idrætsforeningerne, og især de unge? Vi har jo en meget lang og meget flot tradition i Danmark for idrætslivet, og den tænker jeg egentlig har gennemsyret hele vores samfund, det her med, at man må selv yde for at kunne nyde som forældre, så må man selv gøre noget, for at ens børn kan spille fodbold, der er nogen, der skal køre, der er nogen, der skal vaske. Og det har vi en meget lang tradition for i Danmark, at man selv må gøre noget, og det tænker jeg, der er med til at påvirke, at vi stadigvæk tager et socialt ansvar i vores samfund. Tusind tak for det. Velkommen.